Vi var ude at tale med nogle af dem, som ikke føler sig repræsenteret i annoncen her. Prøv lige en gang at kigge med her. Den her kampagne, jeg har set her rundt om i byen, men jeg tror ikke, det her Danmark, vi kender. Ja. Selvfølgelig vi bliver ked af det også. Jeg bor her 25 år. Jeg arbejder hele tiden, betaler skat og alt. Jeg bliver ked af det. Jo, det gør jeg, fordi det skal være plads til alle. Jeg føler mig også, at Danmark er mit land. Men når jeg kigger det her, så det giver ondt, det gør. Nogen, der kommer og siger, hvad fanden du laver her i Danmark, og så sådan, så bliver jeg ked af det selvfølgelig. Det er også mit land. Hvorfor jeg ikke på? Eller en, der ligner mig. Gør det indtryk, at der er nogen, der simpelthen bliver ked af det, af at se, at jeres betragtning om Danmark ser sådan der ud? Jamen, få dog lidt sommerhumør. Altså, prøv lige at se på det billede. Det kan man da ikke blive ked af. Det er en flok gode danskere, som stiller sig op, fordi de faktisk synes, der er noget, vi skal passe på. Og der er nogle farer, der lurer. Vi har fået afdækket her i foråret, hvordan der er parallelsamfund i Danmark, som vi gerne vil have nedbrudt. Vi kan ikke lide det. Vi vil gerne have et Danmark, der hænger sammen, hvor der er fællesskab og sammenhængskraft. Og det er der nogle mennesker her, der stiller sig op og gerne vil være med til at gøre sig til talsmænd for. Kan du ikke prøve at forklare for dem, som måske ikke helt forstår, hvad det er, I gerne vil? Prøv lige en gang at forklare, hvordan vi skal forstå annoncen her så. Ja, altså med teksten, der er så meget, vi skal passe på, så kan man sige, at der er jo to ting, vi i virkeligheden går efter her. Det ene, det er, at vi har et skønt land. Danmark er, og danskerne er jo et af de lykkeligste folk i verden, når man måler på det. Så der er så meget, vi skal passe på af det, vi holder af. Og det andet med, der er så meget, vi skal passe på, det er jo, at der er nogle lurende farer. Der er terrorangreb rundt i Europa. Ofte desværre jo ting, der opstår som følge af nogle parallelsamfund i landene selv, hvor det netop ikke er lykkedes at få integreret de her mennesker, som så udvikler desværre et had til det samfund, de lever i, og med den ultimative desværre katastrofe en gang imellem, når der kommer et terroranslag. Så man er helt galt afmarcheret, når man siger, at de trusler truer det, som I gerne vil passe på, nemlig det her. Nej, det vil vi også gerne passe det på. Det vil I også gerne passe på. Nu skal jeg med det samme huske at sige, at hunden er en modelhund. Den har vi sat ind, fordi det er svært at få en hund til at sidde stille. Ja. Men de andre, det er altså DF-medlemmer, som jo sammen med os er med i det her fællesskab, som Dansk Folkeparti jo også er, for at kæmpe for vores politik. Og at de stiller sig frem og gerne vil det. Altså, og så skulle vi have tænkt, nej, I kan ikke være med, vi piller nogen af jer ud, fordi I har ikke den rigtige hudfarve. Det synes jeg altid vil være noget diskriminerende over for dem.